when me use up the light, me split back, miss all day, all night, right from all the clock. Notify the weave and tell him I'm in stock, me second clock. Just hold me in block. Fire when me use up the light, me split back, miss officer. Just ease up your clock, cause I'm... Yes! Husk at ryge has derude! Det er jo lovpligt i dag, som Christian den 4. sagde. Ja, så er vi ude på den skæve byvandring, og vi er stoppet ved Sundhedsministeriet. Og jeg vil lige fortælle en sjov historie, for det er jo en skæv byvandring nu. Lige her, hvor jeg står, der lå Bremerholmen, det var flådens orlogsværft. Og her kunne datidens kriminelle komme i jern på Bremerholmen. Det var det, jeg ser politikere nu om dage her. Det er, at det skulle på Bremerholmen, som jeg siger. Og det er fordi, at politikerne har haft nogle høringer omkring cannabis som medicin, og de har sagt nej igen, igen, igen. Det, der er meget sjovt, det var, at der lå en kæmpe hamperæbslær bygning. Og dernede i ved akademiet, der ligger en rest af den, og den er fra 1573. Det er den ældste bygning i København. Og ved I, hvad der var endnu mere sjovt? Lige her, der lå der et hus, der hed Hampegrøjehuset, der tørrede man hamp. Lige her, hvor det her lå. Så vi har nogle taler nu. Og vi har Rikke Jacobsen fra Medicinsk Cannabisforening. Og bagefter Frank Hedegaard. Og vi ser damerne først. Så tag godt imod Rikke Jacobsen, Medicinsk Cannabisforening i Danmark. Vi skal lige have hende op i vognen her. Tag godt imod hende. Tak fordi I ryger has. Tusind tak. For en gang skyld har jeg skrevet en lille tale. Det skal ellers sjældent, det kommer ellers fra hjertet, men jeg tænkte, jeg må være lidt mere struktureret i dag. Hvor der er så mange mennesker derude, hold da kæft, hvor går det langt tilbage. Kære alle næste kærlige mennesker, på vegne af Medicinsk Cannabis Forening Danmark, vil jeg sammen med jer forsøge at få blæst budskabet til Hillerød, hvor Nick Hækkerup og Karen Hækkerup bor. Og det er jo faktisk de begge to, vi skal have i tale. Heroppe har jeg Simonetta, som gerne vil sige nogle ord. Hun tager medicinsk cannabis i dag for sine smerter, og det vil hun lige fortælle lidt kort om. Ja, det er godt nok stærkt det her, og det er også stærkt min erfaring med medicinske cannabisolie. Jeg har migræne, jeg har slid i nakke, ryggen, albu og knæ. Jeg har diskokollaps, astma og PMS har jeg også. Og selvfølgelig for den besmærke, der skulle jeg tage en masse medicin. Men, for en måned siden, der vågnede jeg op. Jeg begyndte på medicinsk cannabisolie. Og efter 4 dage, der tog jeg den personlige beslutning om at lade være ved at tage alle de medicin, jeg tog. Ja! Min erfaring med medicinske cannabisolie, det er bevis nok til legalisering. Og så er der næste taler, inden vi ruller videre. Ned til det store hus i Hanum Rosenborg, og det er fra SF, Socialistisk Folkeparti, Frank Hedegaard. En mand, der i mange år har sagt fri cannabis. Yeah! Kan vi få Frank Hedegaard op på scenen? Han står lige her. Undskyld. Det er mig, der har... Jeg har ikke bare nok endnu. Frank Hedegaard, værsgo. Den nuværende situation er uholdbar, og sundhedsministerens afvisning vidner om, at han vil bevare status quo og fortsætte med de problemer, et forbud bevisligt giver. Men ministeren og Sundhedsstyrelsen mangler at svares på, hvorfor de kan støtte heroinbehandling og ikke medicinsk cannabis. Det vil ikke kun interessere de mange brugere, der unødigt kriminaliseres, men også de 90% af den danske befolkning, der støtter en legalisering af medicinsk cannabis. Så held og lykke med jeres fortsat march i dag. Så
så ruller vi videre ned til Rosenborg, mit sommerhus. Og husk, hold ind i den ene side af vejen, så er der ikke gået totalt koks i trafikken. Jeg kan også sige, der er godt nok mange mennesker, men prøv at holde jer din vejbane. Fri has. Tak, ja. Fordi I rydder cannabis. Vi har et andet budskab. Vi vil gerne bede folk om at gå bag bilen og ikke foran. Så hvis den foran bilen lige venter og følger efter, så er det bare optur. Og fri has! Og det er så mit store hus i haven, der er her. Mit eget lille løslot. Så vil jeg præsentere en færøsk frihedshelt. Goddag, ædende Lune Aalborg. Og jeg skal nok være med at sende dig i galgen, fordi du er jo sådan et godt menneske, der tager de gode ting op til færøerne. Så jeg giver så hermed mikrofonen til Lune Aalborg, alias Arnfinn A. Birtoli. Værsgo. Skibsmær ud i den hvide verden i 1700-tallet. Han var respekteret af alle og havde adgang til kongen, som man siger. Han skolede de ting, som færøerne havde brug for til sine landsmænd. Og det er virkelig det, han er helt for. En virkelig helt, som færøerne kan se op til i dag. Hampepartiet var fra start med til at støtte Hampe-debatten på færøerne. En pose frø var nok, og en video på nettet. Rigsfællesskabet fungerer på den måde, at færøerne råder over de områder, de kan magte og de vil have. Så som fiskeri, skole, kirke og landbrug. Men loven om at fungere med stoffer er dansk område. Politi og retsvæsen på færøerne er også dansk. Desværre fremstår denne treenighed ikke særlig seriøs. Der er mange sager, handler om cannabis. Cannabis eller hampkulturen på færøerne er selvfølgelig nogenlunde den samme som her. Men reaktionerne på færøerne er nok lidt unikke. Nu skal I bare høre. Til vores første event på færøerne, hvor ca. 200 folk ville ryge en pind, kom politiet og truede med peberspray og knibler. Vi valgte derfor at tage urte joints, men den konfiskerede politiet og sagde, at han anklagede os for, at det var has. Det danske politi, som arbejder på færøerne, de forsyner politikerne, der er angst med alt muligt fis. Så det er jo ikke med, at vi har fået terrorlovgivning, og der skal oprettes et hus. Kun til at lede efter folk som os. Nej, det er for sindssygt, ikke? Tak skal I have. Tusind tak, Lule Aalborg, færøernes nationalhelt. Vi ruller videre. Tak fordi I ryger has. Og husk nu, det er poppet, vil også ryge has. Yo! I'm so excited that the herb you provided for me tonight. Big has. Hvis I klar til at gå ind på den amerikanske ambassade i godt humør, så laver du fordi USA har fået fri cannabis i staterne Colorado og Washington. Og i 20 stater er det lovligt at bruge cannabis medicinsk. Og så i byen Washington D.C., der er cannabis blevet afkriminaliseret.
Så nu kan Mr. Obama, han kan tillade sig at sidde i det ovale rum og ryge sig en pind, uden at rykke politiet. Så big up, United Club. Vi tager en taler. Vi har to taler her. Den første er en politiker fra Enhedslisten, Ulrik Kohl. Take it away, Ulrik Kohl. Hallo! Hey, allerførst, lige for lidt siden, da vi alle sammen stod op på Knippels Bro, og solen skinnede ned over det. Jeg synes bare, det var et billede på håbet, som fandme godt ud, og I så rigtig, rigtig dejlige ud alle sammen. Der er en ny tid på vej, fordi der er grænser for, hvor lang tid dumhed kan holde stand, selv om politisk dumhed er noget af den dummeste dumhed, der findes. Jeg kan mærke, at vi er mange, der står sammen i dag om retten til et grønt alternativ til hverdag og til fest. Vi er forenet af vores fælles venskab til en lille grøn plante. En lille grøn plante ved navn cannabis. Her i København, der har Enhedslisten sammen med flere andre fornuftige partier gået sammen og givet hinanden hånden om, at vi vil indføre kommunehash. Det kan ikke give mening, at det skal være forbudt at have en plante hjemme i baghaven eller vindueskarmen. Det kan ikke være rigtigt, at der ikke er nogen steder, man kan gå hen og købe en joint uden at blive stemplet som kriminel. Det er uværdigt. Vi tror, at hvis en kommune kan finde ud af at drive en børnehave, så kan man altså også finde ud af at drive en hashbutik. Jeg håber, I er enige i det her og vil være med til at lægge pres på al den stupiditet, der findes i Folketinget, sådan at der kan blive givet grønt lys for, at København kan gå forrest med en hashreform. Det er godt, der er brug for presset. Sammen der er vi stærke. Kan I have alle sammen en rigtig god og grøn dag. Tak til Ulrik Kohl. Smuk sagt. Så er det næste taler, og nu går vi over til et mundre indslag. Og det er selveste Danmarks nationaldigter. En af de største, vi har. Gordon Flink. Take it away, Gordon Flink. Kammerater! Undskyld, undskyld, det var den på 1. maj, det var den på 1. maj. Kære pothoveder, bonkehoveder, hashoveder og andre medryger. Det er en fornøjelse! Det er en fornøjelse at stå her på denne prægtige dag og hylde aften sammen med jer. I år er det en endnu større fornøjelse, end det plejer at være, fordi her står vi foran den amerikanske ambassade. Og for en gang skyld står vi ikke foran den amerikanske ambassade for at pokke os. Vi står her ikke. Vi står her ikke for at pokke os over i slagtede indianerne, over negernes rettigheder, over alt muligt andet, over krigene i Afghanistan og Iran og alle mulige andre steder. Irak, undskyld. Vi står for at rose USA til to fremsynede amerikanske stater, Colorado og Washington. De har frigivet cannabis. Lad os give cannabisen. Det er smukke plante. Det er ædle ure. Chivas-ædleren. En stor hånd. Og en endnu større til Onkel Sam. For friheden. Lad os se den aldrig. Smukkerne er sammen. Og tak skal I have. Stor hånd til Tusen. Hanke på tiden. Arrangementet her. Og USA. Tak. Og tak til Gordon. DJ Highpark, bus nummer 8. Det er ikke, at vi ser. Nå, hvad så, København? Er I klar? Kan du lide mig? Kom med den selektor. Hold da hør, vi skal have fri has. Fri has. Og lad os gå så lang tid. Hallo, hold da hør her. Prøv lige at høre her. Jeg kunne brugt ud i byen, stresset af den kærlighed. Jeg tog bus nummer 8, hvor der står LSE. Fæng så med pistol, pop det ned. Jeg tænker ved mig selv, hvor længe det er for det. Politiet og kontrol og kejserens klæder. Vi trumler stadig ved med alt hvad vi har. Hvis du ikke ved det, kan man stadig købe eller ej. Vi siger, vi kan I se, vi kan I se.
Som kan stå sammen uanset alder, oprindelsesland eller politisk ståsted og kæmpe for en vigtig sag, nemlig at få legaliseret cannabis. Så tak for en fed mars, og tak for ordet. I er fantastiske! Og tak til Nikolaj Oster. Kom med tilbage til Christiania, der er afterparty. Du skal ryge. Hey, tak for det godt.